The Beach med Leonardo DiCaprio, miljøhelten i hovedrollen, den endte med at smadre lokalmiljøet fuldstændig. Det giver slet ikke mening, at den mest synlige industri er blevet overset, når det handler om at gøre noget for klimaet aktivt. Som i øvrigt også er vildt magtfuld. Der bør vi tage ansvar i produktionen. Jeg hedder Josefine, og jeg er 28 år gammel og er founder af Jordnær Creative. Og jeg hedder Anne, og jeg er også 28 år gammel, og jeg er co-founder af Jordnær Creative. Jordnær Creative er et kreativt hus, hvor vi ligesom har 2 underafdelinger. Den ene det går ud på at give miljørådgivning, og den anden det er at lave medieproduktioner. Films miljøpåvirkning, det var ikke noget, man talte eller skrev eller tænkte på overhovedet i Danmark. Det kan ikke være rigtigt. Så der har vi jo begge to ligesom stået over for sådan en skillevej og været, vi kan ikke undvære hverken som privatpersoner eller professionelle alle de her fantastiske fortællinger, men hvis vi selv skal være en del af dem, så bliver vi nødt til at lave om på den måde, vi arbejder, for at kunne se os selv i øjnene. For mig var det også overraskende, at der er så mange lande rundt om i Europa og USA, endda, som har været i gang med det her i så mange år, at filmbranchen, mediebrancherne allerede har de her eco-supervisors i de store selskaber, og at flere steder så er det en del af den politiske dagsorden. Altså det gode eksempel, det er jo The Amazing Spider-Man 2, hvor de faktisk er endt med at spare 755 ton materialer, som var råd til udsmidning på landfills, men som nu i stedet for er blevet genbrugt. Det er ret heftige mængder af spild, der er undgået. Alle de her andre brancher og industrier, der er i Danmark, de har ligesom enten været tvunget eller været inspireret til at få sådan en grøn omstilling af deres arbejdsprocesser, og det var bare ikke sket i de kreative brancher. Der er rigtig mange i branchen, som bekymrer sig rigtig meget om miljøet. Det er bare meget usexet at tale om, fordi vi laver kreativt indhold, så rigtig mange er bange for, at det her indhold bliver dårligere, hvis det er, at vi skal til at tage hensyn til miljøet i produktionen af det. Det er jo så bare det, som vi prøver at gå ud og promovere, at vi faktisk kan lave mindst lige så godt indhold. Vi skal bare producere det på en mere ansvarlig måde. Der er mulighed for at påvirke de her ressourcer, som går på tværs af transport. Det kan både være udstyr og alle skuespillere, der skal transporteres frem og tilbage mellem locations. Det kan være catering. Der er jo også et helt filmhold, der skal bespises. Det er strøm. Selvfølgelig, der kræver nogle kameraer, noget lys og en masse udstyr elektronisk, som skal have noget strøm. Det er jo en af de store faktorer, som man mange steder har en stor dieselgenerator til at stå og pumpe i 12 timer for at lave strøm. Der er bare så meget innovation på det her område, så det er det, vi prøver blandt andet at få ind. Det er også bare, når du sidder og redigerer, de her maskiner, de bliver enormt varme, og så skal du igen bruge strøm til at nedkøle dem. Der er der et fransk firma, de kan gå ind og ligesom genanvende og trække varme ud og opbevare den, og sende det videre til en public swimmingpool i Frankrig, så de både undgår at skulle bruge strøm til at nedkøle, og så undgår swimmingpoolen at skulle bruge ny energi på varme. Der er lige lidt regler i Danmark, der gør det en lille smule tricky i forhold til beskatning af genbrugt energi og sådan noget. Men det er jo et fantastisk eksempel på både at spare økonomisk, men også gøre noget godt for miljøet. Og der er det bare tit, der ikke er tid eller overskud. Der prøver vi at udfylde et tomrum, der mangler, ved at være bindeled imellem de bæredygtige leverandører, som ikke helt er opmærksomme på, at de kreative industrier også er industrier, der bruger en masse ressourcer, og på at de kreative industrier får øjnene op for de her bæredygtige leverandører. En af de helt store udfordringer, det er det her med, at i de kreative brancher, der kan du ikke gå ind og lave en standard opskrift på, sådan her laver du en bæredygtig produktion, som du copy-paster, fordi alle produktioner er forskellige. Det du kan gå ind og gøre, det er at sige, at der er mange af de her ressourcer, der går igen, og de skal anskaffes og anvendes og afskaffes forsvarligt. Der er jo en hel infrastruktur, som
på en eller anden måde skal laves om. Vi laver den i samarbejde med branchen, så vi ikke bare kommer og skal være sådan nogen, der er med til at putte en masse ting ned over hovedet på folk, som de ikke, det ved vi, ingen kan lide. Noget vi selv også har følt, det har været den der afmagt i ikke at kunne handle. Man hører rigtig meget om klimaet i medierne, som er skræmmebilleder, og det hele er forfærdeligt, hvor vi tror, at folk de har brug for en måde at blive aktiveret på i deres dagligdag, hvor de får konkret at vide, at det her kan du gøre, og den største forskel, du kan gøre, det er ikke derhjemme, hvor du skal sidde og føle skyld over at gøre det ene eller det andet forkert i din dagligdag. Det er på arbejdspladsen, så det er det, vi går ind og giver de her kreative mennesker muligheden for. Vi ved godt, at der er lang vej, og den her revolution, som vi gerne vil lave, den kommer ikke til at ske hverken i dag eller i morgen. Men vi har absolut ikke mistet energien på det her. Altså det startede med en frustration, hvor jeg fandt ud af, at vi ikke lavede noget, eller der ikke snakkede om det i Danmark, og der ikke fandtes nogen ting, til at nu bliver vi inviteret ind på Filminstituttet hos deres internationale afdeling, fordi de gerne vil høre mere om det her. Så det, altså, der er kun én vej, og det er fremad.